velkommen til podcasten Pæbe Driften. En podcast, hvor jeg normalt interviewer usædvanlige personligheder, og ikke i dag. I dag er det mig, i dag er det mig, i dag er det mig, I dag er det er mig. Jeg har øhm, været væk, øh, eller ja, fja. altså, det har ikke været det værste. Jeg har ikke udgivet en enkelt uge, men jeg har faktisk været væk i to uger. Jeg har isoleret mig selv i to, i to uger, øhm, og det har været jeg har ved været indsigtsfuldt og se sine dæmoner i øjnene, for det jeg føler, jeg havde brug for, for jer, der så med i min, ikke med sidste, det var med OnlyFans-modellen, men med sidste igen, øh, hvor jeg ligesom sagde farvel til mit tidligere jeg. Der var, der var sgu nødt til at ske nogle ting. Jeg var nødt til at, at, genfinde mig selv. jeg kunne ikke rigtig vurdere, hvordan. så tænkte hvad med at isolere dig? Det er jo det, alle de andre har gjort, de store folk og, og, og læser, som du læser. Så isoler du dig, dig selv, min ven. Og jeg begyndte at græde. Jeg hulgede som en lille pige. jeg skal ud, jeg skal ud, jeg skal ud, jeg skal feste. Nej, ikke denne gang, min ven. Ikke denne gang. Denne gang så må du se dine dæmoner i øjnene, og det var, hvad jeg gjorde. Ah, jeg har også skåret alkohol helt ud af mit liv. jeg har groet mig et lille overskæg, og det er ikke fordi, at jeg har været kendt for mine sydamerikanske gener. jeg har heller ikke blevet klippet, fordi jeg har faktisk ikke været ude i to uger. Og i dag er dagen, hvor jeg sådan, i går foregårs, der begyndte jeg sådan at få det lidt bedre. Uh, der er noget, ja, hvad kan man sige, acceptance, at jeg begyndte at acceptere tingene, som de er, og begyndte at se de gode ting i øjnene, som der egentlig også er for mig, og begyndte at leve med de grimme ting, der nu også er i mig. Uh, og det er jo noget, man skal, man skal forholde sig til, og det er jo noget, man skal, man skal se i øjnene, og jeg har, jeg har som sagt ret. <laughs> det gjorde jeg for hvad, 6 dage siden, der begyndte, det, tror jeg. Der begyndte sådan at gå, gå virkelig op for mig. Sådan, øh, jeg ved ikke, hvad der gik op for mig. Men jeg havde brug for det. Jo, jeg ved godt, hvad der gik op for mig. Det gik op for mig, at jeg måske ikke er den mand, jeg gerne ville være. Og den bror og den søn, jeg gerne vil være. Og den... Ja, altså, altså for eksempel den person i et, et forhold, jeg også gerne ville være. Ikke fordi jeg er et forhold nu, men, øhm, men jeg kan jo se, at jeg ikke har været god i et forhold. Og at mine tilknytningsproblemer er der en årsag til ja, oh, yeah. og når man lukker sig inde, så er det altså med voldt øh, som bestilling, øh, og det er ikke bare fordi, jeg spiser fed flæsk og, og takeaway. Jeg, jeg har altså bestilt dagligvarer igennem voldt, og <laughs> så altså, sidder jeg hjemme. Simpelthen, jeg har faktisk lige på bed i dag også, jeg ligner en vildmand, og, øhm, og huh, det, har været, det har været svært, mand. Fuck, det var svært, især i starten. Fuck, det var svært. Jeg vil bare, jeg vil bare væk og distraheres og, og gemme mig gemme rigtig, rigtig meget for, for mig selv, tror jeg. Du ved, der var ting, der var ting som jeg, jeg bevidst prøvede at, at, at undgå. For eksempel, der er nogle, jeg, jeg, kan godt lide at, at se nogle, nogle foredrag, for eksempel, og det bruger jeg gerne YouTube til. Og så, så når jeg kan se, ej, det er det foredrag, det, er, det havde jeg ikke lyst til at se. Og så tænker jeg, hvorfor havde jeg ikke lyst til at se det? Og så måtte jeg se det, og så kunne jeg godt mærke, at det gør der ondt i, når det er ting, som rammer mig personligt. Uh, og som jeg også må anerkende uh, med tiden, så er det, at der er intet, der ændrer sig, hvis der er intet, der ændrer sig. Det lyder så basalt, som det egentlig er, og det er det også, men uh, der er ingenting, der ændrer sig, hvis der er ikke er noget, der ændrer sig. At gøre de samme ting om og om og igen og forvente forskellige eller, ja, for forskellige resultater, det er jo definitionen af sindssyg, tror jeg, det var Albert Einstein, der sagde. Og fuldstændig korrekt, jeg har kørt rundt i den cyklus, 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 cyklus og hele tiden. Jo, så, så var der alle de ting eksterne ting, jeg laver øhm, med det her, og, og tv-produktion, og skole og uni og så videre. Ikke? Alt det eksterne, ja, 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 ja. Det, det, det ændrer sig fuldstændig, men der var ikke noget, der ændrede sig herinde. Og jeg kunne ikke forstå, hvorfor der ikke var noget, der ændrede sig herinde. Hvad fanden foregår der? Der sker alle de her ting... Men herinde, så har jeg det bare som, som et rådent æg, du ved. Som en liter mælk, der har ligget i to uger i solen. Sådan havde jeg det skulle indvendigt, og det var ikke så alt dejligt. Men, øhm, men, nu er jeg en, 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 en pat -mælk fra en, en græsspisende ko. Ja, økologisk kendet. Nej, øhm, jeg har det længter bedre. Jeg har det længter bedre. Øhm, og jeg kan egentlig ikke forklare, om det fordi, at jeg har grædt, eller fordi, at jeg gjorde det med at isolere mig selv. Øh, fordi de første par dage skal jeg da ikke øh, afvise og sige, at jeg bare lå i min seng. Mistede motivationen til alting. Alt. Ja, altså, er vidderligt alting. Jeg mistede motivationen til fucking det hele. Øh, jeg vil bare ligge ned. Jeg kunne ikke komme ud af sengen. Og så tænker jeg, oh, oh nu er du ved at blive sindssyg, gamle dreng. Du er ved at blive sindssyg. Og måske har de her to uger også skjørt mig lidt med i hovedet, som I nok kan mærke. Men jeg har det godt. Og, og som Elluceren sagde, alt er okay, så længe man smiler. Og øhm, oh, det gør jeg. Jeg smiler og er glad. Åh oh, ja, det føles godt det føles godt nu, og det føles motiverende, og jeg har brug for at, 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 at lave nogle ting, mand. Jeg har lyst til at lave alt muligt nu. Og øhm, altså begyndt på et kortfilmprojekt og så videre også, der hedder Brand Bådene, hvor at jeg ligesom... Øh, ja, hvor den her karakter i den, han brænder bådene. Øh, lidt, lidt mere en poetisk kortfilm, som jeg filmer i. Det bliver nok i december, og udgiver den i januar. Men, um, øhm, men uden mere end det, så udgiver jeg også en fucking kommentar og den ryger på min YouTube-kanal. Men det er også et projekt, jeg er i gang med at arbejde med et stort produktionsselskab med. Øh, altså, det bliver ikke det samme, som jeg udgiver, selvfølgelig, for det vil jeg ikke måtte. Øh, konceptet har sig i den anden, så jeg kan udgive den her. Og jeg glæder mig vanvittigt til at vise det. Og jeg græder også i den. <laughs> jeg græder igen. <laughs> Men nej, den er, den er faktisk ikke noget at spøge med. Den er rigtig, rigtig, rigtig absurd og voldsom og hård, mand. Og den går lige, den går lige til benene. Det er råt, og, og, det er dokumentar, som man gerne vil se det. Og det viser, jeg har også brug for lidt at vise den mere kreativ side af mig selv. Øhm, fordi det er, det er jeg. Jeg, er ikke, jeg, det er ikke det her udelukkende, det her jeg kan. Og, og ikke fordi jeg elsker det her, men nu har jeg fucking kontakten til jer igen. Det er jo jer. Altså, der er jo mange, der ser min podcast for skubbet og for, for vilde historier og så videre, men så er der jer, der følger med sådan hele vejen igennem. Og det er jo til jer, jeg snakker nu, fordi jeg betragter jer som en, en, en god, en god omgang kammerater. En god omgang kammer sugar. Og kammer sugar også. Der er jo også kvindelytter, har jeg fundet, endnu, fundet ud af nu, selvom jeg var. Jeg blev meget overrasket. Men det er der. Øhm, men ja, og jeg har brug for at lave noget kreativt, og det er det, jeg gør nu. Jeg vil faktisk bestræbe mig på at udgive sådan en dokumentar i ny og næ, så tit som muligt. Jeg har en rigtig mange øh, dokumentaridéer øh, skrevet op, og der egentlig er klar til at smide på sæt. Så, øh, så jeg skal egentlig bare ud og rulle med min gode homie Mads Haverslev, øh, Haverslev film som er... Øhm, jeg skudt til ham, hvis jeg skal lave noget, så søg op Haverslev Film. Han har, lavet, han har lavet nogle sindssyge ting, og han er vanvittigt dygtig. Men det får I også se i min dokumentar, hvor, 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 hvor I har ramt den. Men tilbage til det introspektive. Lad os komme tilbage til at snakke om mennesket. Menneskets natur. Menneskets følelser. Og alt det sure, alt det gode, og alt det grimme og alt det hårde. Vi mænd, vi har en tendens til at tage følelserne og så bare skubbe dem ned, mand skubbe dem ned, skubbe dem ned, skubbe dem ned. Men ligesom du ved, øh, når du jer ja, ja, der bor alene, og I har en skraldespand, og I skubber den ned, I skubber den mere ned. Ej, vi gider ikke ud med det nu. Vi gider ikke ud med skraldet nu. Så vi presser det mere og mere ned. Til sidst så stinker det hele, hele rummet op, ikke? og du presser det bare længere og længere ned. Men der kommer et tidspunkt i alles liv, hvor man er nødt til at tage, be, tage, tage det beskidte skrald ud, <laughs> og tømme det. Og det er det, jeg prøver på at gøre nu. Um, jeg virker meget hype Men I skal huske på At jeg har også været Låst inde i to uger Jeg har brug for at løbe en tur Jeg har brug for at Jeg har brug for at løbe Løbe meget langt Eller et eller andet jeg har, brug for, jeg har brug for at komme ud nu Og det kan jeg godt mærke Men Men dog okay, kæft har det været sundt man. Jeg har siddet i bøgerne Læst Markus Aurelius Og, og fordybet mig i det Men faktisk også fordybe mig lidt I, i stedet for bare at læse og forstå Og putte det i mig i mit liv Oh, der er mange ting. Jeg var jo gået igennem et breakup, øh, for eksempel. Øh, og det, gjorde, det, der, det, der gjorde ondt, øh, man, manse ringer. <laughs> fuck en manse. <laughs> What the fuck? Det freaker mig lige en, en lille smule. Manse ringer. Men hvem er manse? Nej, øh, hvad fanden, hvor fanden kom jeg fra? Ah, oh, jeg tabte tråden, men, øh, men ja, Øh, uh, men og os, og vi lukker følelserne ned, skubber dem ned, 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 og til sidst så bliver man sgu deprimeret. Eller til sidst så bliver man sindssyg. Eller til sidst så tager man stoffer, eller til sidst så drikker man, fordi man ikke kan holde det ud. Jeg har ikke kunnet flygte fra mine følelser her i, i de her to uger. Jeg har lavet et nyt setup, og jeg har gået og været kreativ. Jeg har skrevet en fucking masse, og okay, kæft for jeg har jeg skrevet meget. Øh, holder, jeg kører en journal øh, om, ja, hvor, hvor, Op på mine følelser <laughs> ligesom, ligesom Jeg skriver dagbog Men <laughs> <laughs> det gør jeg Jeg skriver mig en dagbog øh, Og det kan jeg egentlig kun anbefale Rigtig, rigtig, rigtig meget At skrive dagbog, det, det, det gør noget andet Når du får skrevet dine følelser ned Du tænker på dine tanker rigtig meget Men du får sat dem ned, og du får sat dem i perspektiv Og du kan læse dem igen og forstå dem fordi yeah, sådan nogle hjerner, som, som mange af os har, øh, der går det stærkt. Der går det rigtig stærkt. Og de tanker, man tænker, de ryger hurtigt forbi i farten. Og det er først der, man ligesom øh, begynder at, at kunne forstå det her negative tankemønstre, man også har. Og øh, jeg har et utroligt negativt tankemønstre, hvilket ikke, hvilket ikke overrasker mig. Men, men det overrasker mig, hvor meget det vil prøve at få mig ned. Og hvor meget det vil for, for, for fortælle mig, hvor dårligt jeg er til alt, jeg laver og... Og det har jo noget med mit selvværd at gøre, øhm, fordi det er altid noget med, hvor dårlig jeg er, eller hvor dum jeg er, og hvorfor jeg ikke er lige så god som de andre. Det er nok også derfor, som sagt, jeg har forklaret tusindvis af gange, at jeg gerne vil præstere. Men, men jeg er fandme hård ved mig selv, ikke? Øhm, og jeg var, jeg var nødt til på et tidspunkt, altså det, det, det er vildt nok, at det går så stærkt på de to uger, men det er fordi, at jeg har lukket mig ind, tror jeg, ellers så ville det være en, være en, være en proces, der har taget mig et par måneder, og det er også kun folk, der lukker sig ind i to uger alene i helt i isolation. Øhm, ikke, ja, to uger lyder ikke meget, men det er det med sine egne tanker. Jeg vil, jeg vil, jeg vil, jeg vil på at påstå, prøv, prøv, at slukke jeres telefon og så bare sidde i seks timer derhjemme, uden, uden noget øh, kontakt til omverdenen rigtigt, Ja, så begynder det sådan tæk, du ved, hvad the fuck? Og så ligger man bare i sengen, og og så kom, alle de, så kom tankestrømmen i, om, om jeg nogensinde blev rask igen, <laughs> jeg troede. Der var, der var, der, var sgu et kort øjeblik, hvor jeg, hvor jeg troede, jeg var nødt til ringe til, til psykiatrien og sige, hjælp mig. Fordi det blev mørkt. Så kæft, hvor blev det mørkt, mand. Det blev så mørkt, at det er helt vildt. Fordi min motivation var væk. Alt, alt glæde var væk. Alt øh, lyst var væk til alting. Mit universitet og, og, og pod podcasten der og, og tv og alt sådan, det var bare væk. Jeg mistede bare alt fuck motivationen. Jeg kunne ikke jeg, jeg ghostede bare alt jo. Satte den på af med min telefon, og, og så luk lukkede mig ind i mit dybe, mørke sfære. Det, der overraskede mig, det var, at jeg var så mørk, at der stadig er så meget mørk i mig. Det kunne godt overraske mig lidt, ikke? Øhm men kom også hurtigt til en konklusion om, at, at hvis du bliver i det her mørke nu, lig, bare bliver liggende i sengen her, kendet. Oh, it's gonna be a bad, bad, bad week for you then. så jeg rejste mig op og gik og gjorde lidt rent og finpudset hele lejligheden og tænkte, hvordan kan jeg lave lidt pænere setup og bestilt over nettet, har jeg bestilt det her neonskilt og, og det her spotlight også, og øhm, så har jeg skrevet en masse fede ting. Uh, også uh, som sagt, så har jeg jo også fået tilbud om at skrive en, en bog til Dansk som jeg også er begyndt lidt på nu alligevel uh, selvom, jeg, selvom jeg smed lidt, lidt til siden men jeg kunne godt mærke, at jeg havde brug for nogle tanker der kunne komme ud på papir, men uh, det er ikke et, en, en, en biografi eller noget som helst, det er lidt mere autobiografisk, hvor at det er en karakter, men med mine sindssyge træk fra mit sindssyge liv ja, uh, yeah. så begyndte at skrive en helvedes masse, og ja uh, yeah. Jeg, jeg, jeg har bare lyst til at have en light, light, hearted, light, hearted, light hearted podcast, men, men jeg er jo også nødt til at dykke lidt dybere ned i, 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 i min sindssyge, fordi at, øh, der var ikke langt fra, fra at blive sindssyg. Det var der godt nok ikke, øh, hvilket også skræmte mig øh, til, til længder, at, at jeg var så, øh, så tilbøjelig til, til bare at switch og blive, blive fucking vanvittig, øh, gå, gå fuldt ordentligt i en på, på, på en, i en svær depression og så videre Men den eneste der kan hanke en selv op Det er en selv Og måske er det bare mig der, der, der er bipolar Det er jo også en mulighed at, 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 at min dualitet I min personlighed er jo Det glade og det mørke Og de er to ting der, der kæmper mod hinanden ikke? Det lyse og det mørke Lidt Ligesom en god film Altid det gode mod det onde men jeg føler bare, at det var noget andet end med bipolar. Jeg følte, det var mig til råden, og som I kunne se for på podcasten til jer, der kan se den, vil jeg råde til at gå tilbage og se den og så se videre på den her. Hvordan man kan se rædslen i mig, hvordan man kan se hadet i mig og hadet til mig selv. Og at det her med, at jeg skal slå mig selv ihjel. Altså ikke ikke, ikke, ikke rigtigt, <laughs> men, men slå mit tidligere jeg ihjel. Ikke? Hvilket jo både er sandt, men også ikke helt korrekt. Jeg skal ikke slå mig ihjel, jeg skal lære at leve med ham. Og forstå, at det er ham, jeg har været, og ham, jeg er stadig meget øh, nogle gange. Men at men ændre sig, det er en proces i livet, det er en rejse, og det er jo ikke det er ikke udelukkende, udelukkende, øh, udelukkende glæde, der er lidemand. Og det er jo der, det, det problemet er for mig. Jeg jeg jagter den her glæde konstant, øh, fordi jeg vil bare gerne være glad hele tiden. Altid. Følelserne skal bare være op op en top. And... <lødder> det er ikke engang et ord. Men jeg vil bare gerne være glad hele tiden. Og det gør så, at man lukker alt det, det man, at man lukker af for følelserne. I stedet for. Og så er du jo hverken glad eller ked af det. ikke, Så er du bare sådan her ja, midt. Øh, numming. Altså du er helt øh, følelseskold. Følelseløs. Og det er det, der er sket i mine forhold, hvis vi snakker lidt real. I mine forhold har jeg været sådan her følelseskold. Jeg har ikke kunne være intim. Jeg har ikke kunne være nærværende ordentligt. Jeg har ikke kunne vise kærlighed. Jeg har ikke kunne vise personen, at jeg elskede dem, selvom jeg på trods af, at jeg gerne ville, men, men virkelig elskede dem. Ja, så jeg havde, min, jeg havde en ekskæreste, hendes navn kan jeg godt sige, fordi jeg siger ikke noget efternavn eller noget. Jeg har min ekskæreste Lærke, og lærke har jeg ikke været god ved. Jeg har virkelig været hård ved lærke. Og jeg elskede lærke rigtig, rigtig, rigtig højt. Men, men fordi at mine følelser de var så øhm, midt, så øhm, følelseskolde, så har jeg ikke kunnet elske lærke ordentligt. Og vi var sammen i 8 år. Og hvis du ser med, lærke, så vil jeg gerne sige undskyld til dig rigtig, rigtig, rigtig mange gange og forstå, at vide, at jeg er ked af det øhm, meget. Uh, vi havde to otte år gode sammen Og jeg vil gerne bare sige undskyld Ja For alt Og tilbage Til virkeligheden Fordi det er længe siden Og livet er noget andet i dag uh, Men mine følelser har været det samme De har været meget meget følelseskolde Jeg har været følelseskold Jeg har været kold og uh, numt uh, The fuck out Ikke Ik har Ik ville kunne se mine følelser i øjnene og det tror jeg, de her to uger, de ligesom har været med til at, at ligesom forklare mig, at det er du sgu nødt til. Det er du fucking nødt til. Du er nødt til at tage det gode med det sure. Det sure med det søde. Undskyld mig. Ja, de gode, gode, gamle danske ordsprog. Ja tak, men det sure med det søde. Det søde med det sure. Det er meget, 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 meget nødvendigt. Rigtig fucking nødvendigt. Øhm, for livet er ikke godt. Men livet er heller ikke grimt. Livet er fucking smukt, mand. Det er så smukt. Og jeg så en film, der hedder Beautiful Boy med Timothy Chalamet om, om altså misbrug og faren, der bare prøver at redde ham, men, den misbrug og han prøver mere med familien, og det sidste må faren bare sige stop. Så ligger stop ikke? Den er fucking dyster, mand, og den den, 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 viser bare rigtig meget også de følelser, jeg har til min egen far og min egen familie, <tryk> øh, omkring hvordan jeg har været over for dem, hvordan jeg også har været et, et sort hul i familien i 14 år, som er bare blevet fodret, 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 fodret på trods af, at de bare har prøvet også at overleve. Det, har jo, det, er jo ikke kun mig, der er afhængig som, og misbruger, som det er synd for. Det er jo det. Det er altid synd for en, så jeg ligger over, det er synd for dig. Du har haft så hårdt i liv. Du har haft så hårdt et liv. Og det er været så fucking hårdt, og hele verden er ondt. <laughs> oh, du ved ikke, og, <laughs> og du ved... Nej, mand, det har virkelig været hårdt for min familie, og det er virkelig været hårdt for min søster, og det er virkelig hårdt for min far, og min far er en konservativ mand, du ved ikke, og følelserne skal være med, og sådan her, og der er ikke noget, der hedder følelser, og han er også, han er også det på, bare skubbe lort ned, men uh, <laughs> det er sgu ikke helt sundt for ham nogle gange, tror jeg. Men sådan, sådan er vi mænd, og det er sådan, vi mænd er skabt til ting. Fordi vi er nødt til at være stærke, føler vi. Vi er nødt til at være stærke for vores omgangskreds, og vi er nødt til at vise, at vi er stærke. Men det at være stærk, det er også at kunne være sårbar. Og det ved jeg til, når jeg skal børn, at det er meget, meget vigtigt for, for mig at, at være sårbar over for min barn og forstå. Og forstå, at følelser er noget, man er nødt til at se i øjnene. Fordi ellers så bliver det bittert og koldt, og du bliver en bitter mand. Og, og øh, eller en bitter dame, skal jeg sige, ikke? At de her, de her sårbare følelser, se dem i øjnene, så tit du kan, øh, når det går ondt. Når det gør ondt, og du kan mærke, at det går ondt, så ikke, ikke gør, gør modstand, men, men så, øh, så se det i øjnene det er et råd, jeg virkelig vil give til folk. Også folk derude, som skriver til mig, som er misbrug. I skulle nødt til at se det i øjnene. Vi er fucked up, du ved. Vi er fucked her op jo, Ik? Men vi er nødt til at se i øjnene, at vi er fucked her op, mand. Og det er helt okay. Verden er ond, ja, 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 ja. Men vi har også været ond, har vi ikke det? Har vi ikke været ond også? Vi har været rigtig ond, vi har ikke været gode, vel? Vi har været svin, faktisk. Vi har skidt på folk, fordi verden er vundt, så er vi skidt på resten. Nu skal jeg ikke tale for alle. Det er heller ikke okay. Men jeg tæller for mig selv. jeg har skidt på folk. Jeg har skidt på folk, der elskede mig. Jeg har skidt på min familie. Jeg har skidt på mine venner. Jeg har skidt på aftaler. Jeg har skidt på jobs. Jeg har skidt på folk. Fordi jeg følte, at jeg havde det hårdt. Hvor fucking uselt er det? Det er så fucking uselt. Og oh, verden er så hård, kendet. Ja, det er den. Men så må du være den, der gør til et bedre sted. Ikke? Så må du være den, der, der, gør det godt. Så må du prøve at være, et bedre, være, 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 en, være, en, faktor i folks liv, som er positiv og som er bedre. Og være den helbredende faktor i en anden persons liv, i stedet for den nedbrydende faktor, som jeg føler, at jeg har været i forhold. og det jeg er jeg glad for at indse. jeg er glad for at snakke om det at jeg er ikke god til, til kærlighed. Jeg er god til, jeg kan godt lide jagten på kærlighed. Jeg kan godt lide at være øh, jagten på kærlighed. Jeg kan godt lide at fløde. Jeg kan godt lide at, at få, en, få, få hede, hede en kvinde ind, og jeg kan også godt lide at tage på dates, og jeg elsker at, at ligge og hygge og slappe af, og jeg kan også godt lide sex, altså det skal ikke være det. Men, øh, men når det kommer for tæt på, så bliver jeg destruktiv igen. Destruktiv. Uh, på en meget, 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 meget ubehagelig måde. Altså ja, nu skulle det lyder tungt. Men, men, jo, det er sgu ubehageligt, at, at man ikke kan mærke, at lige pludselig den, den som har jagtet en og sådan noget, og den, den som, som har vist så meget interesse for en, lige pludselig bare lukker ned og er kold. Og jeg ved ikke, om det er fordi, at når jeg har fået det, jeg gerne vil have, så lukker jeg af. Og det er fucked up, mand. Det er fucked up, hvis det er sådan. Det er så fucked up. Jeg er så fucked up, hvis det er, at det, at når jeg har fået det, jeg gerne vil have, så lukker jeg ned. Så er jeg fandme skør. Men uh, ja, min terapeut Leila, hun har meget at skulle, skulle se, se, på, men, øhm, men, det er en ting, jeg har tænkt meget over øh, den her uge, de her to uger At øhm, det er også som om, at når jeg, når, det, det, er sådan lidt machiavellianistisk, ikke? Sådan en kynisk mand. Det der med, at nu, det var det, det ja, du var der for jagten. Det var jagten, du var der for. Fuck det klamt, og fuck det grimt. Og det er færdig med. Øh, det slutter. Det, er, det skal bare sluttes. Ej, det kan ikke passe for sidste forhold, der har jeg været. Det var jeg alligevel sammen med i to år. Og det første år gik godt. Det første år af vores forhold gik godt. Det andet år gik dårligt. Øh, der skete nogle ting imellem os og sådan noget, så fedt også, men det er fuldstændig ligegyldigt. Men, men det gik dårligt. Og jeg blev mere med følelseskold, lukket mere med af. Og hun blev mere med uforstående over for det. Oh, jeg ja, har vores breakup var jeg ikke det pæneste? Øhm, råben og skrigen og oh, gråd og græd, og fra hendes side af, og jeg lukkede barnet af, og var kold. Ja, lad være med det. Lad være med det, mand. Lad være med det. Jeg tror heller ikke, at mig og hende vil passe sammen, men vi har haft nogle rigtig sjove, sjove tider, og vi, er, vi, vi var begge to meget, meget, meget vilde, og meget, meget, meget impulsive, og... Hun fik tuset altså mit navn over, over, over fissen, og så videre, ikke? Og vi var meget vilde, du ved. Det var sådan, bare kørt rundt hele natten, og, og begge to helt vilde og impulsive, og, og bare var klar på at leve livet, mand, øh, og helt crazy, ikke? Oh, men du ved, to store personligheder, der crasher sammen, der der har, der har meget øh, vildskab i så det bliver bare til en stor suppe af, af vildskab, ikke? Og, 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 alt andet i mit liv er for fanden også kaos. jeg, kan ikke have, jeg kan jo ikke have min, min, stabile grund, kan ikke også være kaos. Det kan det bare ikke, ja, desværre. Fordi det er jo sjovt, jeg elsker jo vildskab med kaos, jeg vil gerne kunne finde en, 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 en vej i begge ting. Jeg elsker, jeg kan finde kaos i det, jeg laver her. Og det gør jeg så sandelig også, det skal jeg lige sige. Der er vanvittigt meget kaos i det, jeg laver. På en fed fucking måde, mand. Det er ikke, det der, det er ikke lortet sådan noget med, at man, man, man bliver kigget ned hele natten lang, mand, og man, sk man skal ud og hente penge den første, er sådan noget bullshit lort kaos. Uh, ikke posttraumatisk stress kaos, du ved. Sådan noget med, at efter tredje dagen, man skal gå til walk of shame hjem fra en coke-fest fra fredag til søndag, man, når man skal gå hjem kl. 7 om morgenen, og man kan se folk der er på vej på arbejde, og man skal bare hjem og ligge og fucking have sig selv. Det er kaos, mand, men det er ondskab. Ondskabens kaos, ikke? Det her, det er, det er, et kaos, man kan navigere i. Det er et råd, jeg vil give til jer, der, der døjer med misbrug derude også. Øhm, find et kaos, I kan navigere i. Find et kaos, der er jer. Vi er fucked up, mand. Altså, det er som min, min, min fucking psykoterapeut sagde på Chile, Chiles, behandlingscenter, hvor jeg var øhm, i behandling. Vi er fucked up. Vi er fucked up, mand. Verden er fucked up. Vi er fucked up. Det er fucked up. Men, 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 du kan gøre det. Du kan gøre det her fucked up noget til noget godt fucked up noget, mand. For det er ikke altid, at, at når noget er fucked up, at det er fucked up dårligt. Det kan også godt være fucked up godt, du ved, ikke? Og den, den, den vej vil jeg simpelthen råde alle til at finde både tidlige misbrugere som alle folk. Find jeres kager, så det ikke bliver kedeligt. Vi har... Åh, oh, hvad er jeg? 31 år gammel, ikke? Jeg har... Jeg har... Jeg, jeg, jeg når at se sommeren 40-50 gange igen. Jeg når, at se, jeg når kun at se sommeren 40-50 gange igen, før jeg er død. 40-50 gange igen når jeg at se sommer, før jeg er død. Det er en tanke, der skræmmer mig. Tiden flyver af sted, og det er også derfor, jeg, jeg, jeg vil råde mange folk til at, at finde nogle nye hobbyer og lære nogle nye ting, sådan så det liv ikke bare bliver, bliver en, en, en rundkreds, der kører rundt, fordi jeg så går livet hurtigt. Men det er jo derfor, at det føl, kan, føler I ikke også, at, at tiden som barn bare tog lang tid? Det tog lang tid derfra fra barns, helt fra barnsbenad til 18 år gammel. Det føltes som en evighed, men fra 18 år til 30, fum! Det gik stærkt, mand. woof det gik stærkt. Og det er fordi, at livet bliver trivielt. Så det er bare en rytme. Der er ikke noget nyt. Der er ikke noget spændende. Der er ikke noget ny læring. Der er ikke de her spændende faktorer, som der var som barn, fordi alting var nyt. Livet var nyt. Det at skulle feste var nyt. Piger var nyt. Kysse var nyt. Og kærlighed var nyt. Og sex, det var helt nyt. Og, og alt var bare fucking nyt. Det at lege nyt legetøj. Alle de her ting var nyt. Men, men der er ikke noget, der er længere i vores liv. Jo, jo et nyt tv-program, men det er stadig den samme gamle rytme, du ved. Vi er nødt til at ud og opleve verden og le leve den. Leve den, fucking leve den. Altså, det skal ikke være sådan, at sige, at Lev, leve en liv, ja, jeres liv som mit. nej, det skal lov at være med det. <laughs> men men, men ja, altså, nu taler jeg for mig selv igen, ikke? Ud rejse, fucking ud rejse og se verden. Jeg har næsten rejst verden rundt, men jeg mangler lige Asien, og jeg vil rigtig gerne rejse Asien rundt. Men, men ud at se verden noget mere, ud at lære nogle nye ting, og tage, og, og tage nogle nye hobbyer op, lære nye mennesker at kende, gør livet fucking spændende øhm, og interessant. Fordi vi har 40-50 somre, vi ser endnu. Hvis vi mærker solen på vores kender 40-50 år igen, før vi er i jorden og døde. 40-50 gange igen hedder så. 40-50 gange igen har jeg af somre. Så gør det bedst ud af det, du ved. Få for, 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 styr på pisset, lev livet og træk vejret, mand. Og mærk det. ja. Uh, yeah. Mærk følelserne, mand. Tag dem alle sammen ind. Gode som munden. Det er noget, jeg virkelig skal begynde at, at lære igennem psykoterapi. Og, og få åbnet op for mine følelser igen. Uh, fordi der har været sådan en hård skald ud på Kenneth Bjørnens <laughs> sjæl. Og den skal lige nedbrydes med en bushammer, ikke? det har jeg brug for. Og så er jeg klar igen. Så er jeg klar igen, men jeg, er, jeg kan mærke, at jeg er klar nu til at leve livet. Men jeg har stadig angst, og jeg har stadig nervøsitet, og jeg har stadig angst for at, at møde folk, og se folk, og alle de her ting. Der er stadig masser af angst i mig ved, ved, ved at præstere osv., men det skal nok blive nedbrudt, jo mere at jeg ser følelserne i øjnene, jo mere jeg ser angsten i øjnene, jo mere forfalder for den. Jo mere at jeg... Jeg kaster dem ud i de her angstprovokerende og præstationsfyldte situationer. Og jo mere at jeg så klarer dem, jo mere kommer jeg til at vende mig til det. Og jo bedre kommer jeg til at få det. Det er jo ganske givet. Det er jo simpel logik. Så det er bare mig, der ikke skal være en pussy. Og det er bare mig, der skal tage mig sammen. Og det er jeg klar til, mand. Og det er jeg klar til. Og jeg glæder mig rigtig meget til at, at mærke livet ordentligt igen. Og det er det var egentlig også bare en lille opfølger øh, på... på øh, ja fordi jeg er tilbage. Uh, vi laver podcast igen. Vi kører, så vi plejer at gøre. Uh, jeg har uh, et par lineups, jeg lige skal have sat, få, fået kontaktet igen, og få sat, sat på sporet igen, og få sat podcasten på sporet igen. Og ellers så, uh, så, så er vi kørende igen, Boys and Girls, og vi har det godt, selvom vi har fået et overskæg. Ligner jeg en pædofil, eller, eller ligner jeg en øh, sydamerikaner? Ja. Jeg håber ikke, at jeg ligner en pædofil. Det ville være fedt, hvis jeg, hvis jeg kunne undgå det. Det kommer være nice nok. Men næste gang, der skal jeg nok løbe, at jeg bliver klippet, og, og det hele ser bedre Jeg håber, I er glade for setupet. Jeg synes, det giver lidt mere personlig præg, og at podcasten bliver lidt mere seriøs. Og jeg skal have lavet endnu bedre setup. Jeg laver hele det her lort om, hele stuen op til, til et stort setup. Så når folk må, skal spise ved mig, så må de spise ved mit podcaststudio. <laughs> så er der det fandme. Men, men laver helt lort om, sætter gardiner op på hver sin side af rummet, og fjerner spisebordet, og bare laver et, et lækkert podcastlokal. Så vi er fucking klar, ikke? Nu, skal vi ud og mærke det. Nu skal vi tage det. Nu tager vi det sgu, ikke? Det gik godt, det med, med OnlyFans-pigen. Hold kæft, hvor gik den godt. Det er helt vildt. den gik sindssygt. Den fik fik fandme mange visninger på, TikTok og så videre. Og der er 428.000 visninger. Fik den sgu. Den fik mere end min en den snak på folkemødet, så det er ret crazy. Men ellers så vil jeg bare sige tak, fordi I følger med, og jeg er tilbage, og vi håber på alt er godt nu. Jeg føler jeg er klar til et nyt liv. Jeg føler jeg er klar til en ny jeg og jeg føler jeg er klar til at at møde folk igen og, og, og have det sjovt med nye mennesker og, og leve det. Leve det sundt og godt og så forhåbentlig holde mig fra alkoholen. Fordi ja, yeah, it ain't no good for mig, du ved. Det er ikke godt for mig. Så jeg håber jeg kan cut den så meget som muligt. Jeg håber, jeg kan den helt. Um, jeg, jeg holder tracker, og dag, dag til dag, altså skriver ned på dag til dag, jeg har været clean og ædru igen, ikke? Sådan så... Og det skal ikke lyde, som at jeg var helt ude i et misbrug, da jeg drak, men jeg drak bare for at distrahere mig selv. Jeg drak bare for at flygte fra noget, som jeg har set i, i øjnene de her to uger. Det er derfor, jeg drak, og det er i, i weekenderne og sådan noget, ikke? Og det, det bliver et problem så. Det bliver et problem. Det er ikke for at nyde livet, fordi jeg sad også på morgenværelset klokken seks om morgenen, ain't no way, det, er ikke godt, du ved, det er ikke godt, og det er der er ikke nogen, der burde gøre. Øhm, så, så, så nej, jeg skal holde mig fra det, øh, indtil jeg er helt, eller måske bare aldrig nogensinde igen, vi ser på det. Men for nu, og for i dag, er jeg glad. Det er lige før, vi skal tage sindsrobønden, så... Og det er svært, det mærker det ikke andre, men Gud, giv mig sindsro til at acceptere de ting, jeg ikke kan ændre. Mod til at ændre de ting, jeg kan, og visdom til at se forskellen. Og med det vil jeg sige tak for lyttet, tak for, I så med, og se med næste gang. Vi ser, om jeg har nogen med der, eller om det er med mig selv. Jeg har lidt noget med en, der laver krypto, omkring kryptoscamen, hvilket jeg synes bliver lidt spændende, så lad os da se på det. Håber på, at han kommer hjem her i weekenden fra ferie. Så jeg regner med, at jeg kan tage ham med i næste uge, så lad os se på det, men ellers til næste gang vil jeg sige tak for lyttet, tak for watchet, og vi ses derude. Hej hej!